Hej og velkommen til anden del af vores Vinyasa Yoga Guide. I den her video der vil jeg gennemgå den sidste del af vores praksis, sådan som en time, som sådan typisk skal være bygget op. Så i den første video der gennemgik vi sådan det mest elementære, åbningsmeditationen og både solhilsen A og solhilsen B, Child's Pose og sådan lidt om vejrtrækning og hvad den gør for vores yoga-praksis. Så i den her, der vil vi starte med kort og finde ind til vores ujjayi vejrtrækning med en kort åbningsmeditation. Så vil vi tage en enkelt runde af solhilsen A og solhilsen B, og så lave et meget enkelt og meget simpelt flow, som også er øvelser, som er stillinger, som kan være en del af vores yoga-praksis. Og så den afsluttende bagoverbøjning, som vi normalt slutter af med. Så ja, det er den sidste del af det, af guiden til Vinyasa Flow Yoga. Så start med, faktisk, så synes jeg, vi skal starte med Child's Pose. Så vi kan få varmet hoften op her, samtidig med, at vi lige så langsomt indstiller kroppen på, at nu skal vi dyrke yoga. Så knæene ud i måttevidde spredte, store tæerne og tæerne her mod hinanden, stræk armene ud foran dig, og så hvil panden ned mod måtten. Og igen, som vi gennemgik i den første video, den første del, så brug det udstyr, du har i nærheden. Så hvis du har behov for at have en blok her under panden, eller folde hænderne, og så have hænderne under panden, så gør du bare det. Så begynd nu her lige så langsomt at strække vejrtrækningen ud. Så forsegl læberne. Og begynd at trække vejret ind og ud gennem næsen. Og det er helt okay, hvis du overdriver din vejrtrækning en lille smule, hvis du føler, at det er nemmere at øve det på den måde. Så på din næste indånding, kom hele vejen op. Kom op på alle fire. Lige et par runder her er cat cow. Så hænderne under skuldrene, knæene under hofterne. På en indånding, svaj i ryggen, kig op mod loftet. Og på en udånding, pres gennem hænderne, kig ind mod navlen, rund ryggen. Indånding, svaj, kig op. Og udånding rundt. Og på næste indånding, bring ryggen ind i en neutral stilling. Send hofterne tilbage, bøj tæerne under, løft hofterne op, og så kom ind i din første down dog. Så igen her, fødderne i hoftevidde spredte. Hælene forsvinder bag ved tæerne, så fødderne er parallelle. Spred fingrene godt, så hele hånden er aktiv. Sørg for at pege fingrene. Er parallelle med yderkanterne af måtten. Stem roden af tommelfingeren ned med måtten. Roter armene indad mod hinanden. Så på en indånding løft højt op på tæerne. Bøj knæerne, gik fremad, og så træd op mod toppen af måtten. Så er det helt okay her at tage små skridt, eller så tager du et stort skridt hele vejen op. Indånding, løft halvvejs op, kig frem. Velkommen til at bruge skinnebenene, hvis det er nemmere. Og så på en udånding, fold ind. En gang til.
Indånding, løft halvvejs op, kig frem. Og på en udånding, fold ind. Din næste indånding tager dig hele vejen op. Hænderne med op over hovedet. Og på en udånding, hænderne til hjertet. Indånding, løft. Og på en udånding, fold. Så fører med hjertet her. Indånding, løft halvvejs op. Kig frem. Og på en udånding, bøj i knæerne. Placer hænderne ned mod måtten. Træd begge fødder tilbage til planken. Brug knæerne, hvis det er for meget på tæerne. Så tag en indånding i planken. Og på en udånding, kom frem på tæerne. Albuerne ind til kroppen. Sænk hele vejen ned på maven. Hænderne bliver, hvor de er. Albuerne ind til kroppen. Skuldrene væk fra ørerne. Indånding, løft op til kobra. Så hofterne bliver også i gulvet her. Og på en udånding, sænk. En gang til. Indånding, løft op til kobra. Og på en udånding, sænk. Bøj tæerne under. Stem hele håndfladen i. Spænd op i maven. Og så på en indånding, pres op til planken. Og tilbage til down dog. Solhilsen B. Så på en indånding, løft højre fod op mod loftet. Og på en udånding, træd højre fod op mellem hænderne. Venstre hæl i gulvet. Hæl til hæl linje. Så tag eventuelt hænderne til hofterne. Så vi arbejder her på, at hofterne bliver parallelle. Så sæt armene på. Sænk ned i det forreste ben, der er bøjet. Det bagerste ben er strækt. Tag en indånding mere. Og på en udånding, kig mod gulvet. Placer hænderne. Træd højre fod tilbage til venstre. Indånding i planken. Udånding, sænk. Indånding, løft op til kobra. Og på en udånding tilbage til down dog. Indånding, venstre fod mod loftet. Og på en udånding, træd venstre fod op mellem hænderne. Hæl til hæl linje. Juster her hofterne fremad. Løft op gennem armene, op gennem hjertet. Sænk ned i det forreste ben. Stræk det bagerste ben ud. Tag en indånding mere. Og på din udånding, kig mod gulvet. Placer hænderne, træd venstre hoved tilbage til højre. Så indånding i planken. Udånding, sænk. Indånding op til kobra. Og udånding tilbage til down dog. Indånding, løft højt op på tæerne. Bøj knæerne og træd op mod toppen. Indånding halvvejs op. Og på en udånding, fold ind. Indånding, bøj ned i knæerne. Og så sæt dig tilbage i din stol. Løft op gennem hjertet. Løft op gennem armene. Og så på en udånding, pres hele vejen op til stående hænderne til hjertet. Så tag en kort pause her. Kom ned og find en behagelig sidestilling. Jeg vil lige bruge et kort øjeblik på at gennemgå en stilling, eller vil sige, en række stillinger, som er kædet sammen, som hedder vores vinyasa. Som er egentlig er hele grundessensen i vores yoga-praksis, i vores vinyasa yoga-praksis. Fordi det er en række stillinger, som vi gentager om og om igen. Det er blandt andet nogle stillinger, der er med til at opbygge varme i kroppen, som er en vigtig del af vores yoga-praksis. Så derfor synes jeg også, at det er vigtigt, at du får et indblik i, hvad det er, og hvad det godt sætte op er. Vi har en anden video her på siden, som hedder en guide til Chaturanga Vinyasa. Der ligger et link under den i den her video her, så du kan steppe lidt nærmere og få et lidt bedre indblik i, hvad det er. Jeg synes, at den vil jeg virkelig opfordre dig til at tage os
fordi at det er netop de her stillinger, som vi laver om igen, så der er også stor risiko for, at hvis setupet ikke er ordentligt, at vi kan få skader. Så jeg vil godt, jeg vil lige vise dig kort, hvad det vil sige, hvis vi har allerede lavet dem nogle gange. På et tidspunkt, når du kommer længere ind i din praksis, så vil du opleve, at det blot bliver kaldt vinyasa, og du vil stå måske, hvis du ikke er klar over det. Hvad er det? Hvad skal jeg nu gøre? Men det er som sagt en blanding af, se her, det er vores, det skal sige, overgangen fra vores down dog, så kommer vi frem i planken, så er det i planken her, så tager vi en chaturanga, hvor vi sænker halvvejs ned, hvis vi skal op i up dog, eller hele vejen ned, så vi kommer op i cobra, og tilbage til down dog. Det ser således ud her, hvis vi skal gøre det, hvis vi skal bruge up dog i stedet for, så vi kommer fra down dog frem til planken. Kom hele vejen frem på tæerne. Smil her med kravbenet, bøj halvvejs ned i albuerne, albuerne ind til kroppen, toppen af fødderne ned mod kroppen. Og så er vi her i up dog. Så send hofterne tilbage, og så bøj tæerne rundt. Det er vores vinyasa, så vil sige, det er planken, det er chaturanga, enten hele vejen ned på maven, og så kommer op i cobra, eller det er halvvejs ned, så vi har den her afklædring i albuerne. Sørg for ikke at få skulderhovedet længere ned end albuen, fordi så mister vi en del af vores styrke til at løfte op igen, til at presse brystet ud, til at komme op i up dog. Så det er blot lige sådan små hints og, hvad hedder det, key points til at, hvem jeg så er. Men tag videoen, den er rigtig anvendelig. Og så her, især når du er nybegynder. Men kom ind i down dog igen, så går vi videre. Du har lige en kort arbejde, men er rigtig, rigtig vigtig en, synes jeg. Så tilbage til down dog. Så vi har nu haft vores solhilsen A og solhilsen B, så vi går videre med vores lille flow her. Så på en indånding løft højre fod op mod loftet. Og på en udånding træder højre fod op mellem hænderne, venstre hæl i gulvet, som da vi startede kriger 1. Så løft op her på en indånding til kriger 1. Sænk ned i det højre ben. Løft op gennem armene. Og så på din udånding træk hænderne til hjertet. Så skal du hæltog eller flytte højre fod en lille smule mod venstre, så du har en linje her fra højre hæl hele vejen ned til svangen på venstre fod. Så det er lidt andet setup, vi har i fødderne her. Så roterer du overkroppen frem mod venstre. Sørg for, at knæet er direkte ovenover højre hæl, så du ikke kommer til at stå sådan her, så du kommer til at stå og slide i knæet. Men lige linje her, ovenover knæet og ned til hælen. Så sæt armene på. Løft op gennem begge arme. Sænk skuldrene. Og så kig over højre fingerspidser. Og så er vi nu i kriger 2. Så sænk ned her i højre lår. Løft op gennem armene. Og så bevæger vi os ind i omvendt kriger. Så på en indånding sender du højre hånd og højre arm frem. Vender håndfladen. Løft op gennem højre arm. Venstre arm ned langs venstre ben, så sæt opad i højre ben, er fortsat bøjet. Løft højre arm op over hovedet. Kig op mod loftet. Så du kan mærke et langt stræk her ned langs højre side. Næste indånding tager dig hele vejen op tilbage til kriger 2. Tag en indånding mere. Og på din udånding, kig mod gulvet. Placer hænderne. Træd tilbage til planken. Indånding i planken. Udånding sænk. Indånding op til up dog. Og tilbage til down dog. Indånding løft op gennem venstre fod. Og på en udånding træder venstre fod op mellem hænderne. Hæl til hæl linje. Løft op.
Justere hofterne. Armene på. Sænk ned. I venstre ben. Næste indånding. Træk hænderne mod hjertet. Flyt venstre fod mod højre. Hæl til svang linje. Sæt armene på. Og så kig over venstre fingerspidser. Igen vær opmærksom på venstre knæ, som skal være direkte over venstre hæl. Løft op gennem armene og sænk skuldrene. Næste indånding på vej ind i omvendt kriger. Venstre arm frem, vend håndfladen, og så flip din kriger her. Højre arm ned langs højre ben. Venstre arm op over hovedet. Lang stræk hernede langs venstre side. Næste indånding. Tilbage til kriger 2. Sidste indånding. Og på en udånding, kig mod gulvet. Placer begge hænder i måtten. Træd venstre fod tilbage til højre. Indånding i planken. Udånding sænk. Indånding løft op til cobra. Og udånding tilbage til down dog. Placer knæene i måtten. Og så kom hele vejen om og lig på ryggen. Så afslutningsvis her, det var et meget kort lille flow, vi gennemgik, men det er igen de mest elementære stillinger i vores yoga-praksis. Det var solhilsen A og solhilsen B, med henholdsvis kriger 1 og kriger 2, og omvendt kriger. Så det er nogle stillinger, vi bruger rigtig meget. Så det er også godt, og selvom du nu har taget den her video en gang, tag den gerne igen, det samme med video nummer 1. Tag den igen, for tingene opfrisket, og få det til at sidde på ryggraden, så du er tryg ved stillingerne og tryg ved vejrtrækningen og alle de her forskellige begreber. Rigtig god idé. Men kom om på ryggen og lig. Og så placerer fødderne her, så benene er parallelle. Tag fødderne så tæt på kroppen, så du kan nå hælene her med fingerspidserne. Så bevæger vi os ind i 2 runder af bagopbøjninger. Og bagopbøjninger kan komme i alle mulige forskellige afskygninger, alle mulige forskellige variationer. Nu tager vi en lidt mere tilgængelig variation, hvor alle kan være med på. Vi kan også gøre det en lille smule mere restorativt, hvor vi bruger blokkene, hvor vi har support fra blokkene bag på ryggen. Vi får nøjagtigt det samme ud af det. Det er bare en lille smule mere afslappende. Men i den her variation her, der tager vi armene til siden med håndfladerne opad. Og generelt for vores bagopbøjning, så er det en rigtig god idé at starte med at trække skulderhovederne, altså skuldrene ind under dig, og så træk skulderbladene ned langs rygsøjlen, så du får fornemmelsen af, at du åbner op her på forsiden af brystet, så skulderbladene trækker sig mod hinanden. Og bagopbøjninger foregår selvfølgelig i hele rygsøjlen, men jeg vil sige, den vigtigste del af bøjningen foregår i den øverste del af ryggen. Og mange af jer skal have udfordringer med simpelthen mobilitet og fleksibilitet af vores rygsøjle i den øverste del af ryggen. Så derfor selvom du kan undgå at løfte for meget og spænde for meget op i ballerne. For når vi spænder op i ballerne i vores bagopbøjninger, så sætter hele det her, den her spænding, den sætter sig på den nederste del af ryggen. Og gør, at vi kan få unødvendige smerter i lænden, og det vil vi jo virkelig for rigtig mange grunde virkelig gerne undgå. Så se også, især hvis du måske allerede har problemer med lænden, så du virkelig kan sørge for at slappe af i ballerne, så du ikke spænder op i lænden i stedet for. Og så se i stedet for, om du kan overdrive det her med at trække skulderbladene ind under dig, så du får den her fornemmelse af, at du får et lille hulrum ind under skulderbladene, når vi kommer op. Men jeg skal nok guide dig igennem her, så benene forbliver parallelle. Også igen en vigtig ting, så du ikke får spændinger op gennem lænden. Armen ud til siden, håndfladerne opad. Så begynd lige så stille hernede og løft op gennem lårene. Og når vi laver vores bagopbøjninger, så sørg for at stabilisere hovedet, så du kigger op
gennem loftet, så undgå at ligge og kigge til siden og se, hvad der foregår bagved dig. Men hovedet op mod loftet, så dit blik går i en retning. Løft op her gennem lårene. Juster, når du kommer halvvejs, så igen skulderhovederne, skulderbladene ned langs rygsøjlen. Løft op. Så løft op gennem hofterne. Og så nu, se om du kan få den her fornemmelse af at få et lille hulrum inden under skulderbladene. Så løft op her til sidst. Op gennem hjertet. Sørg for, at benene er parallelle. Tag en indånding mere her. Slap af i ballerne. Og på din udånding, sænk hele vejen ned igen. Juster måske fødderne her, så du kan nå hælene, hvis de er kommet enten for tæt på eller for langt væk. Men lige sådan, så du kan ane hælene med fingerspidserne. Så armene til siden igen. Skulderbladene ned langs rygsøjlen. Hvil det på forsiden af brystet. Så pres ned igennem fødderne. Løft op gennem hofterne. Juster. Løft op. Og så til sidst løft op gennem hjertet. Slap af i ballerne. Og så på en udånding, sænk hele vejen ned. Igen. En rygvirvel ad gangen. En anden vigtig ting, når vi laver vores benbøjning, det er at modstå fristelsen i at trække knæene ind mod brystet mellem benbøjningerne. Det er utrolig fristende, og kan på en eller anden måde føles godt, og som ligesom en måde at nulstille rygsøjlen på. Men jeg plejer at sige, at det bedste god måde at forestille sig på, det er, hvis man har et søm eller et stykke stoltråd. Hvis man ved med at brække fra side til side, men sidst så bliver stoltrådet eller sømmet porøst, og så brækker det. Ikke at vi brækker rygsøjlen, men der er ingen grund til at trække knæene ind mellem vores bæreopbøjninger. Så vent til vi har gennemgået de runder, som vi nu skal gennemgå, f.eks. 3, som er meget klassisk mængde bæreopbøjninger, som afslutningsvis i vores praksis. Og så er du velkommen til nu her at trække knæene ind mod brystet. Så træk knæene ind mod brystet her, så du kan beholde lænden i gulvet, om du kan beholde skuldrene i gulvet. Og så slutter vi af med et twist. Så tag armen ud til siden. Og så på en udånding, lad begge knæ falde mod højre. Og drej hovedet mod venstre. Hvis skulderhovedet her begynder, hvis venstre skulderhovedet begynder at løfte op, så tag knæene en lille smule tilbage til midten. Det er mere vigtigt, at du beholder venstre skulderhoved i gulvet, end at benene og knæene kommer hele vejen i gulvet. Så brug din indånding til at forlænge det på rygsøjlen, og så brug din udånding til at tviste. Så du får en fornemmelse af, at du på din indånding strækker rygsøjlen ud, og du på din udånding tvister. Næste indånding, bring knæene tilbage til neutral, ind mod brystet, og på en udånding, begge knæ mod venstre, og drej hovedet mod højre. Så indånding længde på rygsøjlen, og udånding tvist. Indånding tilbage til midten, knæene ind mod brystet. Og så den afsluttende del af vores yoga-praksis, som hedder shavasana, eller stille, liggende stilling, kan man også kalde den. Der strækker du benene ud foran dig. Så forlæng benene. Lad armene falde ud til siderne. Og lad fødderne falde ud til siderne. Du kan eventuelt trække skulderbladene ind under dig igen. Lad håndfladerne vende opad. Og den her stilling, som hedder shavasana, er den afsluttende stilling og en stilling, vi altid laver i vores yoga-praksis. Det er en måde, hvorpå vi kan absorbere alle de her gode ting, som vores yoga-praksis bringer. Det er en måde, hvor vi igen kan
bringe fokus tilbage til en intention, vi satte i starten af timen, eller den måde, hvorpå vi kan stille sindet. Og blot lad kroppen blive tung og træk stikket på en måde. Det er også en form for afsluttende meditation. Så også i det er ikke en stilling, hvor vi ligger til at sove. Det vil du måske opleve, at du fra tid til anden kan. Men det er ikke det, der er meningen med stillingen. Så det er en stilling, hvor du er afslappet og kroppen er tung, men hvor du stadig er til stedeværende. Så lad nu her dine øjne lukke i tunge. Vi slipper på din ujage vejrtrækning. Lad din vejrtrækning blive naturlig. Åbn munden, så du kan give vejrtrækning fri passage. Og lad tungen falde ned i bunden af munden, så du kan slappe af i kæberne. Og du kan slappe af hele vejen ned gennem halsen. Mærk, hvordan du på dine udåndinger langsomt tillader kroppen at blive tungere og tungere. Så bag fingerspidserne og hæt tæerne. Tillader kroppen her at overgive sig til shavasana. Og hvis du har mere tid i din dag til at beliggende, så vil jeg opfordre dig til at gøre det. Ellers så begynd lige så langsomt her dyb vejrtrækning, så bringe vejrtrækningen tilbage. Og stræk armen op over hovedet. Og så træk knæene ind mod brystet. Og så rulle lige så stille over på højre side. Brug højre arm som en hoved. Og så lad øjnene være lukket. Og pres dig selv op til en behagelig sidestilling. Læg benene over kors. Hvil hænderne mod knæene. Løft op gennem hjertet. Og slap af i skuldrene. Og så afslutter vi også praksis med at lade hænderne møde hinanden foran hjertet. Og bøje hovedet i taknemmelighed. Så det her, det er en hilsen til os selv og til os andre. Eller til andre omkring os. Så vi bøjer hovedet i taknemmelighed. For at dedikere den her tid til os selv. Og for at tage vare på os selv. Og så slutter vi af med at sige namaste. Det var den sidste del af vores Vinyasa Flow Guide. Jeg håber, at du fik rigtig meget ud af det. Og så kan du, som jeg sagde før, gentage videoerne. Tag video 1 igen og video 2 igen. Og efterhånden, som du bliver tryg ved stillingerne og føler du klar til at gå videre, så er du velkommen til at udforske alle de mange andre videoer, der er derinde. God fornøjelse.